Hej peeps og velkommen tilbage. I dag der skal vi lave en video all about beauty, alt det gode med skønhedsprodukter og sådan noget. En masse nyheder fra Sephora er, og også nogle nyheder fra nogle andre brands. Og grunden til, at den her den kommer ud på den danske kanal er faktisk bare fordi, at mange af de her produkter er nye i Danmark, men de er ikke så nye i udlandet, så jeg tænker, at den er mere relevant for jer danskere. Men lad os komme i gang, jeg snakker for meget, og hvis I tænker, hvad er det hun har på læberne? My baby is back. Pure Hollywood, endelig. Åh, jeg fik den via Finest Cosmetics, og jeg er så glad for, at den endelig er tilbage. Jeg har samlet så meget. Men det er ikke det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om en masse Sephora goodies og en masse fede nyheder. Lad os starte ud med Kat Von D, som er kommet ud med en ny sådan setting powder. Den hedder Kat Von D Locket Setting Powder. Og den her, det er bare sådan en hvid translucent powder, så den har ikke nogen farve i sig. Selve indpakningen er super, super fin, og som I kan se, håber jeg, så er det en meget, meget løs og let puder, som kommer til at ligge rigtig, rigtig flot og flawless på huden. Men sammen med den, der kommer der faktisk også en bestemt børste. Den hedder Setting Powder Brush. Oh my god, den er blød. Går sådan ud til en sylespids ende herover, og så ellers børsten, som er så sådan tapered, altså sådan sådan går ud i sådan en tip her i enden. Og jeg kan godt lide, at den har den her form her, fordi du kan faktisk bruge den på hele ansigtet. Du kan komme under øjnene, ind i krogene, du kan bruge den på kinderne, hvor end du nu har lyst. Jeg synes, den er så fin. Det næste, vi skal ind og snakke om, det er nyhederne fra NARS. Og jeg vil sige, den nye kollektion, sådan forårskollektion, meget inspireret sådan mere det der frie sind og sådan lidt på hammeragtige look. Så det er meget sådan brændte, varme farver. Det første her, det er, at de har fået nogle nye primers, som jeg er mega, mega, mega excited over. Der er tre forskellige. En til radiance, en til sådan pore minimizing og sådan smoothing. Det her, den er for pore and shine, så det er sådan en, der er rigtig god til at mattere huden. Og selve konsistensen er bare super, super let. Jeg er virkelig impressed, og jeg synes faktisk, at NARS har manglet nogle gode primers, fordi de har de mest fantastiske foundations. Så de har fået nogle nye concealer, som er mega cool. Jeg elsker, at de kommer sådan nogle små krukker her. De er 100% full coverage, altså virkelig, virkelig fuld dækkende, og det kan jeg rigtig, rigtig, rigtig godt lide, når man skal ind med concealer, fordi det betyder, at du skal bruge mindre ad gangen. Den her, den hedder Soft Matte Complete Concealer, som I kan høre, så det er en matte concealer. Førhen der havde de kun deres Radiant Creamy Concealer, så nu har de fået en ny, der er matterende. Så den kommer i sådan en cremeform, som I kan se, og den er som sagt fuldt dækkende. Jeg ved ikke, om I kan se det, men den er selvfølgelig en lille smule tykkere i konsistens, men jeg synes faktisk, når man blender den ind på huden, så bliver den mere sådan velvet-agtig. Altså sådan et fløjlsblød. Så jeg synes ikke, den virker til at være svær at smøre ud på huden. Og jeg tænker, at den er rigtig fin under øjnene, hvis man har virkelig, virkelig mørke render. Eller sådan røde render. Som jeg mange gange har også bare rundt omkring næsen, de steder, hvor man har nogle urenheder. Og NARS har også fået flere forskellige farver i deres concealers, hvilket er super, super godt. For det synes jeg virkelig, de manglede. Så de har oppet deres game, og det er super lækkert. Og det sidste, jeg gerne vil vise jer, det er den her palette. Det er The Narcissist Unfiltered No. 2 Cheek Palette. Der er to forskellige paletter. En, der er mere med kølige undertoner, og en, der er mere varme undertoner. Og jeg har den her Unfiltered No. 2, som er med lidt mere kølige undertoner. Men indpakning, man. Oh my gosh. Ah! Englene synger. Prøv lige se, hvor fin den er. Der er seks forskellige toner, som I kan se. Nogle, der er lidt mere sådan kølige end andre. Og jeg mener, at fem ud af seks af farverne her i paletten, de er faktisk limited edition. Jeg synes, det er sådan en rigtig fin pigmentering, de har. De er nemmere at arbejde med. Endnu engang sådan dejlig fløjlsblød. Og har en lille smule sådan naturligt shine i sig, sådan, så det ikke bare bliver 100% mat, hvilket jeg synes er rigtig fint. Det ser mere naturligt ud på huden. Så har vi nogle vildt spændende nyheder fra Make Up For Ever, og jeg er så excited, fordi de har fået en ny foundation. Eller den er sådan en relancering af deres Face & Body, hvis I kendte den. Jeg har den personligt selv, og jeg elskede den, men den lugtede virkelig, virkelig funky. Men den er kommet til at hedde Water Blend i stedet for, og der står også hernede under Face & Body Foundation, sådan, så man ved, at det faktisk er en nyere udgave. Jeg har den her i farven R370. Farven er ikke helt min farve, men det er heller ikke mig, der har valgt den. Jeg har fået den til et event, som jeg lige vil linke her, hvis I gerne vil se en vlog derfra. Den er super, super let i konsistensen. Har sådan meget sådan sheer to light coverage, så vi kan se, at den er meget, meget vandet i konsistensen. Meget, meget let. Jeg tænker, at det er den perfekte sådan summer foundation, fordi den dækker selvfølgelig en lille smule rødme, men uden det bliver det der foundation look. Prøv at se, når den lige er blendet ind på huden, hvor fin den er. Jeg synes hverken den er sådan mega dewy eller mega sådan matterende på huden. Jeg synes faktisk den har sådan en rigtig fint naturligt finish. Og så har vi også fået nogle nye setting powders. Vi har en her der hedder Ultra HD Micro Finishing Pressed Powder. Og vi har Ultra HD Micro Finishing Loose Powder. Hvad man er til, det kommer virkelig an på hvor i ansigt man vil bruge den. Og også bare hvad man sådan your preferences, hvad du sådan foretrækker at bruge. Så først her er den pressede version, og jeg synes indpakningsmæssigt super super fint. Meget klassisk Make Up For Ever.
Og som I kan se, så er den bare sådan en hvid translucent. Endnu en gang, da den kommer på, så vil du slet ikke kunne se den. Den sætter bare makeup. Og fordi den er fra deres Ultra HD line, så betyder det bare, at den er super god på billeder. Den vil ikke give sådan en flashback eller noget som helst i den stil at blive meget, meget sådan visible, altså tydelig på huden. Den er sådan fuldstændig usynlig, så det er så lækkert. Og den anden her, den løse puder. Endnu en gang super fin klassisk indpakning. Det jeg fik at vide var faktisk, at det her, det er ikke en baking powder. De er ikke lavet til bake, hvilket vil sige, at hvis du bruger den til bake, så vil den blive tydelig på huden. Så har jeg et produkt her fra Benefit, som også er kommet med sådan en helt ny sådan spring collection. Og der er nogle rigtig, rigtig fine ting. Og jeg synes helt klart, at jeg har fået den fineste, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er Benefit's Dandelion Shy Beam, som er en Nude Pink Matte Radiance Highlighter. God, packaging, den er så fin. Den er sådan et rose gold. Og det fede ved det her produkt her, frem for så mange andre highlighting produkter, er egentlig, den er matterende. Hvilket vil sige, at den bliver knap så dewy og sådan noget, men den giver mere sådan et naturligt radiant look. Den kommer med sådan en børste her, altså en cremet produkt, som vi kunne se. Så er den faktisk fuldstændig mat, men den giver alligevel sådan en lysning til huden, hvilket er super, super fint. Det er godt, at de har lavet et alternativ til dem, som er lidt mere fedtet i huden. Og hvis I ikke allerede ved det, så bliver jeg mega, mega excited over det næste, jeg skal vise jer og fortælle jer. Fordi som I forhåbentlig ved, så kom Becca til Danmark. Var det slutningen af november sidste år eller sådan noget den stil. Men vi fik også et produkt derfra fra Becca, og det er Shimmering Skin Perfector Pressed. Og det er Champagne Pop, altså den, som er lavet i samarbejde med Jaclyn Hill. Ah, men prøv lige at se der altså. Jeg elsker, den er så glødende og let på huden, og du kan virkelig bare bygge dem op. Så for mig, der er Becca virkelig nogle af verdens bedste highlighters ever. Så har jeg også nogle rigtig fede nyheder fra Sleek, og lad mig bare lige sige, at jeg er blevet så mega forelsket i Sleek. Det er så mega, mega godt, og det er mega billigt også, altså i forhold til så mange andre produkter. Så jeg har to produkter, jeg skal vise for jer. Det første her, det er sådan en color correcting palette. Hvilket vil sige, at den sådan går ind og farvekorrigerer i huden, hvis det er, at du har noget rødme, eller noget pigmentering, eller noget i den stil. Så jeg ved ikke, om I kan se den. Sådan der ser paletten ud. Og den grønne, den neutraliserer rødme, lilla neutraliserer gul, og blå neutraliserer orange, alt sådan noget i den stil. Så der er nogle rigtig, rigtig, rigtig gode farver, og du kan egentlig bruge dem hver for sig, men du kan også bruge dem sammen. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det her, det er faktisk nogle cremeprodukter. Så de er super, super nemme, dejligt bløde. Og så har vi Eye Divine Mineral Based Eyeshadow Palette. Det er en limited edition palette, så den er inspireret af den nordiske himmel og sådan farverne. Og sådan. Jeg synes, den er så super, super flot. Endnu en gang et rigtig, rigtig fint udvalg. Og sådan et pastelagtige, meget, meget lette farver. Endnu en gang meget forårsagtige. Men jeg elsker, at der er sådan nogle små pop of colors med sådan en lidt midtagtig grøn. Og så også bare sådan en, skal man kalde den sådan en brændt orange-agtig farve. Og jeg har et produkt her fra Lipstick Queen, og det er faktisk mit første Lipstick Queen produkt nogensinde, så det er mega cool. Hvad hedder du? Lipstick Super. Åh, Frog Prince. Oh my god, prøv at se indpakningen, den er helt vildt cool. Jeg elsker farven. Og farven hedder som sagt Frog Prince. Hvor er det cool, altså. Der står ikke noget med finish. Lad os lige prøve at se en gang. What? Den er ikke grøn. Den er pink. What? Ej, hvor sjovt. Ej, hvor sjovt. Det forstår jeg ikke. Nå, men det er altså mega sjovt. Prøv lige at se, at den er blevet så nærmest en rigtig fin pink farve. Den virker til at være meget sådan moisturizing. Den dufter også meget godt. Meget neutralt. Egentlig nu fik jeg noget på næsen, gør jeg ikke? Nej, det er okay. Så der er nok en sindssygt god idé, måske lige at swatche i butikken, inden du køber dem. Der kommer en ny koreansk hudplejebrand hjem til Sephora, som hedder Too Cool for School. Det første, vi har her, det er en Too Cool for School period after opening 12 months. Lip balm. Det er næbepomade for delen. Den har endnu gang en lille smule farve, og I skal altså ikke være bange, når I ser sådan nogle farver her, for det er altså ikke, fordi den bliver den her farve på læberne. De er meget, meget sheer. Det er bare lige for at give en lille smule farve til læberne, uden det bliver for voldsomt. Oh my god, den dufter godt. Hindbær. Sommer. Ja tak. Den er jeg glad for. Der kom totalt nordjød op i mig der. Oh my god. Så har vi de her to, som begge to hedder noget med sådan æg. De hedder Egg Mousse Pack og Egg Mellow Cream. Soft white mousse like whipping cream makes your rough skin soft and smooth. Okay. Så de ser sådan her ud i indpakningen, og umiddelbart så vil jeg så tro, at det er... Hvad? Noget til at rense... Wow! Det dufter af æg. Der er piskeris på. Det virker vildt underligt for mig. Jeg er ikke 100% sikker på, hvad det her det er. Og det andet her, den hedder jo Egg Mellow Cream. Og jeg kunne måske forestille mig, at det var sådan en god dagcreme, måske. Yes. Så jeg tror måske bare, at det er en god sådan ansigts...
fugtighedscreme. Og så derudover, så har jeg sige sådan to fugtmasker. En egg cream mask, som er til masser af fugt. Og den anden her, det er en pumpkin 24 karat gold mask. Provide vitality and radiance. Så den giver masser af glød til sådan lidt tør og død hud. Og så har jeg noget her, som er fra et mærke, der hedder Kaolian. Som både er sådan en blackhead steam pore pack og pore original pack. Virkelig, virkelig spændende. Og når jeg sådan læser omkring den, så står der, at det er en detox duo, som inkluderer en steam mask, som åbner og renser porerne, og en opfriskende maske, der lukker og opstrammer porerne. Jeg er virkelig, virkelig interesseret. Så hvis I gerne vil se sådan en first impression, førstehåndsindtryk på det her, så sig endelig til. Og til sidst, så har jeg en masse sådan Sephora-nyheder fra Sephoras eget mærke, som jeg lige hurtigt vil gå igennem. Og det, jeg er allermest excited over, det er deres nye bronzer. Den er så flot, mennesker. Jeg er bare sådan en... Først og fremmest, så elsker jeg, at den er så mega stor. Prøv lige at se i forhold til mit hoved. Prøv lige at se den en gang, altså. Og jeg gør lige, den har en lille smule sådan glow i sig, uden det bliver for voldsomt. Og så elsker jeg, at der er en lille smule peach i den også. Fordi det vil sige, at den både bliver sådan lidt bronzer, blush-agtig. Så du kan faktisk bare bruge den på hele kitten, for ligesom at få den der gode sådan glød der til ansigtet. Den er perfekt her til foråret og sommeren, når der er sådan, vi gerne vil have den der ultimative glød. En anden af deres helt nye sådan, nyheder er faktisk deres nye eyebrow pencil. De hedder Retractable Brow Pencils, og de minder rigtig, rigtig meget om sådan Anastasia's Brow Wisp. Så den kommer med sådan en lille mini-spoolie i den ene ende, og jeg synes, den er rigtig sjov. Det er ikke sådan en normal spooliebørste, det er faktisk sådan en plastik. Og så i den anden ende, så kommer selve produktet jo, som I kan se. Og jeg ved også, at de her de er vandfaste, hvilket er super lækkert, hvilket vil sige, de er endnu gange super gode til sommer, eller hvis det er sådan, du er meget fedtet i huden. Derudover så har vi også en ny mascara. Den hedder Cinescope, som er en mascara, der giver masser af volumen og sådan giver meget drama. Så har Sephora også fået de her nye, sådan, hvad hedder de, Rouge Lip Tints. Og det her, det er i farven 10 Mulberry Tints. Og det, der er sjovt med dem her, det er, at det er 100% lip stains. Fordi der her er den faktisk sådan rigtig dejlig cremet og let og sådan meget, meget sådan glossy i sit finish. Men se nu her. Kan I se, hvor meget den stainer? Det er sindssygt altså. Lad være med at tænke så meget på farven, den sådan har, når der sådan lige kommer på. Bare lige blot læberne af, eventuelt med noget papir og sådan, og så får I den der virkelig, virkelig flotte stain. Jeg har papir overalt. Hold op! Hold op! Derudover så har de også fået noget nyt til brynet. Det er deres eyebrow editor. Jeg mener, at den er en ny lancering. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det ser sådan her ud, hvor den kommer med to forskellige farver. For helvede! Og den kommer også med en lille børste, en tweezer, og så ellers to forskellige farver, og så sådan en voksagtig konsistens. Og så har vi også en Sephora Beauty Amplifier Satin Refresh Spray. Så det er egentlig en setting spray, men den kan også bruges til sådan at friske huden op, hvis det er sådan, at begynder at se sådan træt og død ud i løbet af dagen. Så har vi også Sephora's lille øjenskyggepalette her, som hedder 9 Eyeshadow Palette Hello Lovely. Og sådan her ser den ud indeni. Nogle rigtig, rigtig fine farver. Pigmenteringmæssigt. Rigtig, rigtig fin pigmentering faktisk. En nyhed fra Anastasia, som jeg også rigtig gerne vil dele med jer. Det er den nye Glow Kit, som er kommet til Danmark. Jeg har fået fat på den her fra Finest Cosmetics, og den er bare så lækker. Og sådan her ser den ud indeni. Den er fyldt med 6 smukke highlighting farver. Og jeg elsker, at der egentlig er farver til alle hudtoner, uanset om du er mega lys eller sådan lidt mere mørk i huden. Og de er bare så mega lækre i pigmenteringen. Prøv lige at se der altså. Jeg mener ikke, det her er limited edition, så jeg tror, den bliver sådan, så man altid kan købe den, men super lækkert. Og sidst, men absolut ikke mindst, så har jeg nogle nyheder fra Bobbi Brown, som jeg helt vil gerne vil dele med jer. Det er deres nye forårskollektion. Den første, jeg gerne vil vise jer her, det er deres Extra Lip Tint, som jeg allerede kender i forvejen. Jeg elsker den her så mega meget. Og den har en lille smule farve i sig, så den fremhæver ligesom det bedste ens læber. Og fordi den er fra deres ekstra linje, så vil det sige, at den giver ekstra meget fugt. Og den her, den har en lille smule farve i sig, den hedder Bare Pink. Og som sagt, jeg kender det her produkt rigtig, rigtig godt, og den er så lækker. Jeg kan virkelig anbefale den her læbepomade. Og så ellers har de fået de her nye, rigtig, rigtig fine små paletter, som er sådan nogle cheek glow paletter. Jeg elsker Bobbi, fordi det var all about the glow, and all about looking healthy and beautiful. Og den her, den er med farverne Pearl og Pink Flush. Og de er faktisk begge to sådan cremeprodukter. Og der er forskellige farver alt efter hvilken hudtone du har selvfølgelig. Den her, den er nok sådan mere til de lyse skandinaviske hudtoner. Som I kan se, så er der en rigtig fin sådan en pink peachy blush.
og så sådan meget sådan pearly farve. Og hvis det er sådan, du er lidt mere tør i huden, så er de her fantastiske, fordi det er cremeprodukter, hvilket vil sige, de sætter sig ikke lige så meget i sådan tørre linjer, eller plamager, eller skorper, eller whatever man nu har. Så det var faktisk alt for den her update på alle mulige forskellige nyheder fra Sephora, og også lidt uden for Anastasia og Bobbi Brown, og jeg håber virkelig, at I nyt den her video. Der var en masse gode nyheder, og en masse lækre ting, som jeg helt sikkert glæder mig så meget til at få prøvet af. Og hvis I godt kunne lide den her video, og de her slags videoer, hvor det er sådan, jeg viser jer sådan nyheder fra Sephora for eksempel, så please give den her video et kæmpe like og thumbs up, fordi det hjælper mig så mega meget. Så tusind tak for alt, mennesker, og husk virkelig at subscribe på den her kanal, så den virkelig kan blive stor. Jeg synes, det er så fedt, at vi allerede er 10.000. Ah! Så jeg tænker, vi skal lave en giveaway til jer mennesker meget, meget snart, fordi at ramme 10.000 på så kort tid er jo crazy, altså. Så tusind tak, fordi I har delt så meget, som jeg har gjort. Jeg elsker jer så mega meget. Så ha' det rigtig godt, og vi ses snart igen. Hej!